Hej derude. Jeg kunne godt tænke mig at fortælle jer lidt om, hvor man kan få lymfødem, hvis man har fået fjernet lymfer inde i bækkenet, nede omkring underlivet, eller hvis man har fået fjernet lymfeknuder i lysken, enten den ene eller i begge sider. Det er sådan, at vores lymfeknuder inde i bækkenet, inde i dybet og i vores lyske, de er med til at drænere det overskydende væske væk fra vores ben og vores underliv og den nederste del af maven og op på vores baller. Og det vil sige, at hvis man får fjernet nogle lymfeknuder i det område, så sker der en skade i lymfesystemet, der gør, at man har en risiko for at få lymfødem. Så hvis man har fået fjernet lymfeknuder i den ene lyske, så er man i risiko for at få lymfødem i det her tilfælde sit venstre ben, hvis det var i venstre side. Det samme, hvis det var i højre side, så er det i højre ben. Hvis man har fået fjernet lymfeknuder i begge sider, så er det selvfølgelig i begge ben. Hvis man går et stykke længere op, og det vil sige får fjernet lymfeknuder inde i bækkenet, inde omkring underlivet, så er man i risiko for at få lymfødem i begge ben. Man er også i risiko for at få hernede hen over kønsbenet, ned i kønslæber og i penis, hvis man er en mand. Og man er også i risiko omkring lænden og den nederste del af maven. Det er ikke sådan så, at hvis man har fået fjernet lymfeknuder, man nødvendigvis har i hele området. Det kan også være i mindre områder. Og man kan også være heldig, at man ikke får lymfødem. Hvis du er i tvivl, så er det altid godt at snakke med en lymfødemterapeut, som kan hjælpe dig med både om du har lymfødem og hvad du så skal gøre ved det. Håber, I bliver lidt klogere. Hej!